Hvad så der, Nufi og Dune her? Ja. Det er Hourglass, og vi skal sørge for ikke at dø, og der kommer en masse ting ned i hovedet på os. Primært sand. Hvad sker, altså hvad hvis der rammer, hvis sandet rammer, hvad sker der så? Ikke så meget, faktisk. Det er ikke så slemt. Nå, men hvordan er det så, man dør? Du kan blive suffocated. Nå, og så det handler og så kommer der så også lava ned senere. Bare lige. Nå, okay. Og spiders og sådan noget. Så du skal tage nogle af de chests, der er. Ja, og hvad så? Hvad, få noget gear i dem. Jeg har allerede lidt. PvP'er man til sidst så? Nej. Du dør det her. Altså, det gør du. Du kan nemt blive fanget et sted, hvor du ikke kan komme op. Så jeg har også en enderpøl nu. Jeg har også en enderpøl. Ja. Det er et godt våben her. To. Og det handler også bare om ikke at blive fanget i sådan fire vægge, ikke? Præcis. Du skal hele tiden, det er derfor du skal sådan hoppe rundt hele tiden, ikke? Du skal hele tiden prøve at være på de højeste punkter, og så stadig skal du ned til chests. Så det er rimelig sjovt faktisk. Jeg kan meget godt lide det. Jeg har prøvet det en gang, som sagt, så... Ej, jeg har en shovel. Hej, det er flot. Så kan man godt slippe væk, hva'? Ja, præcis, men den har jo ikke så meget durability, så det handler om at... Rigtigt. Oj, jeg var ved at falde ned i et hul der, som jeg... Oh shit. Ah, det handler også om lige... Ah, nu falder de hurtigt. Ah, jeg falder ned i et hul. Og lige om lidt, så kommer der lave og sådan noget. Jeg kunne rigtig godt tænke mig en shovel nu. Er du nede i et hul, eller? Nej, men jeg kunne rigtig godt tænke mig en. Ej, hvor falder du uregelmæssigt, det her pis. Oj, det var shovelen. Shovelen, som jeg havde eftersøgt. Der. Golden apple. Oj, jeg har rimelig mange ting. Okay, jeg hopper bare op lige nu. Jeg fatter ikke, hvad der sker lige nu. Det er sygt, det her. Jeg har mange golden apples. To ender pearls. Det går godt. Jeg har tre ender pearls og fire golden apples nu. Nå, okay. Og golden apples, de er også gode. To skovle. Jeg fik lige et golden apple der. Skal vi lige prøve at smadre den der? Bare lige en ender pearl. Og bukser. Jeg er fuld armor. Sådan. Jeg ved ikke, hvad du kan bruge det til, men sådan. Du tager ikke som ligesom... Der, hvad nu det hedder? Der er... Jeg har fundet med blast protection. Det der falder også TNT ned på et tidspunkt. Nå, stærkt. Og der er en, der suffocater. Ej, det vil jeg gerne være vidne til. Jeg har kun fået bukser nedover. Ja, sådan der. Der var en, der døde der. Og vi er kun tre tilbage. Okay, jeg har to shovels. Altså, jeg fatter ikke, hvordan folk har kunne være døde endnu. Nej, det er ret vildt. Altså, det er ikke, fordi der er... Det er ikke, fordi det er specielt svært endnu. Men Enderpur. Oh, shit. Der var jeg bange. Fire resistance 2, det har jeg allerede. Jeg kan bare mærke, nogle gange kommer du et sted hen, ikke, hvor du bare er... Du kan bare nemt blive fucked. Ja, jeg tror at næsten også, jeg er fuldt armor nu. Har du det hele nu? Oj, shit. Ja, det har jeg. Ikke noget godt, men jeg har det. Nej, men jeg tror kun, der er det her. Man kan have. Jeg tror ikke, at der er noget, der er sådan... men det bliver da spændende, når der kommer spider pis. Er du fanget? Jeg er nede i bunden. Det er aldrig rart. Og jeg skal lige hurtigt have noget af mit armor lagt op. Det kan jeg ikke bruge til en skid alligevel, når det ligger der. Lagt op? Ja, i min... Hotbar. Ja, det skal jeg også styre på. De skal i inventory. Jeg fik achievement, tror jeg. Nu begynder de at falde hurtigt. Ja, det kan jeg se. Shit, det er ikke godt det her. Jeg faldt ned. Er du ikke ned? Nej, jeg er ikke noget farligt sted. Jeg var bare lige røget lidt ned. Det begynder at være svært at læse, hvor der er højst. Sådan der, jeg har brugt en skovl, men... Oj, shit, jeg faldt helt ned. Har den kun en durability, sådan en skovl? Nej, den har lidt, men jeg bruger den også til at åbne key. Altså, jeg bruger den også til, når der er nogle steder, hvor der er keys under sandet. Der kan du ikke få keysene, hvis du ikke... Sådan der. Hvor mange enderpearls har du efterhånden? 5. Der burde være rigelig mulighed for at flygte, ikke? Ja, altså. Ja. Så har jeg lige fået feather falling sko. Havde du ikke det i forhånd? Jo, det havde jeg da. Oh shit, der faldt jeg. Bullshit! BMS! Er du svært sted? Ja, jeg kom op. Nej! Og så faldt de på dig igen, eller hvad? Ja, jeg røg ned igen. Piss os. Man skal altså ikke... Jeg er nede nu, Er du død? Nej, jeg er stadig med, men jeg er bare der var så langt op lige før. Jeg var sådan nede i en kæmpe grøft. Okay, det er faktisk meget sjovt det her, vil jeg sige. Er det ikke det? Det er meget, meget stressende hele tiden. Op på toppen. Oj! Jeg skal lade være med at tage alt det armor hele tiden. Hvornår fanden begynder der at komme ting og sager ned? Der plejer altså at komme en masse andet, men det er måske...
fint nok, at der ikke gør det. Det, jeg tror, vi kæmper. Lige nu tror jeg, det er helt udmærket. Oj, nej, nej, der røg jeg ned. Åh, man savner lidt, der bare er sådan et sted, hvor der er to sådan der, så man bare lige bliver skubbet hen på jeg den. Jeg får seriøst kun armor. Jeg får kun armor. Det er sygt, det her. Hvad sker der nu? Begynder der at falde noget andet? Ja, ja. Fuck. Det er noget lort, det her. Åh, oh, det er noget lort, det her. Adress, det er noget lort. Er du troubles? Det er noob, det er noobie, det er noobs, det er noobs, det er noobs. Jeg er faldet ned et sted, hvor der er trouble lige nu. Og jeg fuck. Fuck, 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 fuck. The sands of time has begun to... Oh, hej. Det er et lort. Hej, det er et lort sted, det her. Ja, jeg skal i hvert fald regenerere lidt nu. Ja, det skal jeg også. Scheisse. Okay, jeg har ikke flere skovle nu. Jeg har ikke flere flugtmuligheder. Det er derfor, man bliver også hele tiden nødt til at nogle gange gå ned og satse på at få nogle af de der kister der, ikke? Fordi du kan ikke... Oj, fuck, der var langt ned. Og ja, det er jeg har ikke taget kister i sygt lang tid. Jamen, det er det, man skal blive ved med at tage kister. Kan det man godt en... bare smadre sand nej, på? Nej, det prøvede jeg også. Det kan man ikke. Det kan jeg se. Oj, jeg hoppede lige et sted, og så landte jeg, hvad nu det hedder, et stykke sand lige ovenpå. Okay, jeg er nede et sted, hvor jeg ikke kommer op, hvis jeg ikke... Okay, åh, der var lige en blok, der landede, sådan så jeg kunne komme op. Rimelig fint. Ja, der fik jeg en skov til. Det er altså bare en livslin. Ja, det er det. Det er virkelig det er virkelig sidste udvej, ikke? Altså, jeg synes man det begynder, det kontrol alt delete. Mm. Man begynder at miste overblikket over hvor langt nede der er faktisk. Ja, altså til bunden. Og jeg fik en skov mere. Sådan. Det er perfekt. Jeg gider ikke have det armor. Hvorfor bliver man ved med for armor? Nej. Shit, jeg er nede i dybt hul. Jeg er nede meget dybt hul. Jeg kan godt se. Åh, du er langt nede. Jeg er fucking langt nede, og jeg har det er ikke fordi jeg har særlig mange skov mere. Fuck, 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 fuck. Åh, ja, okay. Nej, så jeg prøver at hoppe et sted hen, hvor jeg åbenbart ikke kan komme på grund af, at der lige faldt et stykke sand ned på. Oj, du er en trouble. Nej, det er ikke dig. Det er vores... Jeg følte selv, jeg var en trouble i hvert fald. Okay, men det var ikke dig, der... Nej, det gjorde jeg. Var du en trouble? Det er bullshit, det her. Det er virkelig bullshit. Jeg er død. Jeg må bare sige det sådan. Skal vi ikke bare kalde det, hvad det er? Jeg er færdig. Jeg er en færdig mand, medmindre jeg tager et golden apple nu. Men... Jeg er ikke en færdig mand. Du kan hoppe, mens de kommer ned i hovedet på dig, så du ikke suffocater. Ja, du kan godt stå i en af dem. Fuck noget lort. Jeg har kun lidt skovl tilbage nu. Jeg har meget lidt skovl. Jeg har ikke noget skovl, og jeg har ikke noget... Hvad hedder det? Nogle enderpearls. Det er så flabet, når man hopper et sted hen, og så lige inden man lander, så kommer der sådan en blok og siger, ah, ikke i dag. Præcis. Der fik jeg et golden apple til, så lever jeg der i hvert fald lige lidt længere. Ej, hvor mange er vi tilbage? Nej, jeg brugte lige en skovl for at få en kiste. Det er altså ikke nu, man gør det. Hvor mange er vi tilbage? Vi er kun tre. Der er rigtig dybe huller, altså sådan ja, virkelig. Altså det er virkelig, du falder, hvis du falder ned, så falder du langt ned. Åh, det er shit. Og der var jeg lige ved at gøre det, som jeg lige sagde, man falder langt ned. Man bliver næsten nødt til at tage de ting, der ligger ikke i kisterne, også selvom at det bare fylder, fordi... Eller så... Oj, jeg rød langt ned. Fuck noget lort. Jeg kan ikke komme op. Jeg bliver nødt til at hoppe. Det er bare hop. Jeg satser på det, for jeg vil ikke bruge nogen af mine ender på os endnu. Jeg vil ryge ned til hul. Shit, mand. Jeg kom op ved bare hop. Men jeg var lige ved at blive skubbet ned i det dybe hul, der var lavet bagefter. Jeg lavede også den der før, det... Rutiner. Oj, der var lige en blok igen, der sagde andre nej. Du får ikke jeg lov. Jeg synes næsten det værste, ikke? Ja. Det er... Det er når man står oppe, og så bliver skubbet af de der blocks, og så falder du bare sådan, Har du ikke haft de der fetterfalling sko, ikke? Så var du færdig. Ja, de er altså, de er rimelig handy en gang imellem. Du kunne godt lige... Altså, jeg prøver synes, at komme op på det høje bjerg. Der er et højt bjerg, som jeg rigtig gerne vil op på. nu er vi blevet lidt mere rolige omkring det. Nu er det bare blevet en udflugt. Okay, det er ikke en udflugt mere. Det er ikke en udflugt alligevel. Nej, nu er det bare bjerg. Åh... Ja, sådan der, ja. Op her. Jeg er nede et sted, jeg tror ikke, jeg kan komme op. Ja, nej. Er du død? Jeg var lige ved at ryge ned i et hul, der jeg ikke kommer op af i hvert fald. Det gør jeg heller ikke af det her. Jeg kommer ikke op af det her. Altså, jeg kan ikke se nogen vej op. Er det... Ja. Jo, nej. Okay, der kom en blok, desværre. Ej, det er altså lige før, at jeg havde lyst til at komme over og redde dig. Skal jeg gøre det? Nej, jeg klarer den. Jeg hopper. Klarer du den? Øj, du lader bare hoppe stratten. Ja. Shit, mand. Det er for sindssygt, det her. Det går vildt for sig. Ja. Åh, jeg gider ikke have flere af de der chests der. Nu! Ja, der så jeg godt dig. Du blev skubbet ned lige foran mig. Ja, det er, hvad du får for at tage min chest, mand. Der var ikke noget i, mand. Du havde ikke lyst til at have den. Jeg faldt ned et meget dybt hul. Altså, vi taler meget dybt her. Ja, jeg hopper, og så kaster jeg en ender på.
Jeg tror, nej, jeg er ikke død. Jeg dør ikke. Jeg kan ikke dø. Jeg er udødelig. Jeg tror det snart. Nej, så var det lige en blok, der sagde, du skal ikke op her. Igen. Altså, jeg ved ikke med dig, men jeg har det ikke særlig godt lige. Nej, jeg har det heller ikke så godt. Jeg kigger bare op og bare venter på, når der kommer, at der kommer en blok ned. Jeg har virkelig brug for, at der kommer en blok nu. Kom så, der, tak. Sådan der. Oh, fint. Oj, ikke mere. Det er ligesom om, at de falder sådan lidt. De falder mange gange det samme sted. Og det er en dobbelt chest. Det kan altså også være farligt at gå på toppen. Ja. Du skal helst være på et lag, som er rimelig jævnt over det hele. Altså, hvis du går op på det højeste der, ikke, så er der altså langt ned. Ja, præcis. Du skal gå, altså, og du det er svært at hoppe over andre steder også, ikke? Fik jeg en længe ventet Ender Pearl. Shit. Hvor mange har du brugt alle sammen? Ja, jeg har brugt alle. Og jeg har kun brugt den én gang, så jeg er rimelig. Jeg har ikke brugt nogen Golden Apples. Tror du det er et Martin-spil det her, jo? Det kommer til at tage lang tid, men det er fordi du bare nemt kan overleve, når der ikke falder andet end sand, ikke? Ja, men jeg synes altså også, bare, da jeg spillede det, den ene gang, jeg har spillet det før, der synes jeg altså, der kommer, hvad nu det hedder, lava og spiders og sådan noget. Ikke Covertest, men det kan også være, at vi får det. Bum. Det er flot. Bum. Men jeg vil sige, jeg har haft nogle svære, nogen der var svære at redde. Ja. Hvad har du været nede på? Altså, det har jo ikke, du har sikkert ikke. Jeg var nede på et halvt liv på et tidspunkt, eller to liv. Har du det? Ja, jeg var langt nede. Okay. Så langt nede har jeg så ikke været. Det er sjovt, når der er en chest med hat på. Det er rimelig sjovt. Jeg synes, det ser ret så grinerende ud. Chest med hat på? Ja, når der er en, det er en chest med, bare med sådan sand ovenpå. Ui, shit. Det er ligesom om, at de falder mange gange oven i hinanden bloksen. Det er ligesom om, at spillet de sådan. Jeg går fra det ene hul til det andet hul. Som man siger. Ja, jeg falder ned i det dybeste hul, der er. Hvis der er nogen, der siger det. Jeg falder ned i det dybeste hul, der er, men det er ikke så svært det her faktisk. Det er slet ikke svært. De falder seriøst alle sammen samme sted. Sådan, spillet beslutter sig lige for, hvilke koordinater, der bare skal blive ved med at falde bloks på. Det er rimelig voldsomt. Jeg er på vej i et meget ikke sjovt sted. Man skal altså bare ikke lade være med. Man skal ikke stoppe i hvert fald. Oh, nej! Din monkey junkie, mand. Man kan jo skubbe hinanden i det her. Han skubbede mig. Man skubber jo ved at gå ind i hinanden. God stil. Nej, det er fandme ikke god stil. Jeg er i det dybeste hul nord for alberne lige nu. Det er som man siger. Ej, han skubber mig. Han skubber mig helt vildt. Det er da sygt, det der. Åh, shit. Jeg er bare nede i det hul nu. Jeg kommer ikke op herfra, det tror jeg. Jo, måske. Det siger du hele tiden. Du er now level 3. Okay, Mikkel, vi er der snart på toppen, kan jeg da se. Altså, der bliver det da rigtig svært. Der handler det nærmest om at være længst nede, jo. Ja, det er rigtigt. Jo højere vi kommer, jo bedre er det at være langt. Men det ender jo med at suffocate på toppen, gør vi ikke? Jo, så er det jo bare hvem, der suffocater først. Ja. Okay, jeg har så slet ikke nogen gode ting. Altså, det. Ej, men jeg har 5 skovle lige nu. Det handler altså også bare om at holde sig moving, ikke? Altså. Jo, præcis. Og det gør jeg ikke lige nu, for jeg skal lige rette min inventory. Sådan der. Ja, det inventory, det er der, man fejler, synes jeg. Jeg glemte at hoppe. Det er godt. Jeg hoppede, det var sygt. Det er sygt dybt, det her. Det er sygt dybt. Det kan jeg ikke, det her. Det overlever jeg ikke. Det overlever jeg. Jeg overlever. Rolig. Okay. Og der fik jeg et golden apple. Det er flot. Vi er rimelig højt op. Shit. Altså vi er snart op, hvor de begynder at spawne. De falder ikke så langt mere. Ups. Jeg er faldet et sted hen. Jamen, så kan det være, at de ikke gør så ondt. Så kan det være, at man måske kan forudse dem lidt, mener du? Shit. Jeg sad inde. Jeg sad inde i en blok. Jeg suffocater lige nu. Jeg tror, jeg suffocater. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan ikke nok komme væk. Jeg tror altså, de falder ned, hvor der er spillere. Jeg tror, det er sådan lidt det, som den er lavet som. Okay, det her er min redning. Der er en chest lige her. Som jeg lige. Hvorfor kan jeg ikke gå? Nej. Det er et problem, det her. Det er et kæmpe problem. Du er meget koncentreret, er du ikke? Ja, jeg er meget koncentreret. Jeg skal helst ikke dø lige nu. Det er det. Nej, jeg har ikke noget at komme op herfra på. Ja, de falder de steder, hvor man lige har været. Så hvis man er smart, så hopper man bare sådan med via sådan 3 blocks. Og så wow. Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg smadrer noget der. What fuck? Hvor meget sand tror du der er her? Hvis vi sådan lige skal. Der er rigtig meget sand. Det var i hvert fald ikke noget jeg gad af mig selv. Det kan jeg godt love dig. Der havde du altså ansat nogen, mener du? Jeg har hyret. Det har du. Du skulle ikke fjerne den prank selv. Oj, der er langt ned der. Det skal jeg ikke ned i. Det skal jeg slet ikke ned smage på det der.
Det skal jeg ned og smage på, åbenbart. Ja, det er jo lige ved siden af mig. Nej, han suffocated. Det kunne også stå. Hvordan suffocated han? Det troede jeg ikke, han gjorde. Nej, jeg troede så ikke. Nej. Jeg var... Er du ved at suffocate? Ja, jeg røg ned i et dybt hul. Jeg ved ikke, hvor jeg er lige nu. Jeg synes, det er for nemt at komme op i de der huller, ikke? Ja, okay, ja. Nu falder de altså hurtigt. Nu falder de sådan tre, ja, oven, tre træk, sådan... Altså, det her, det er rimelig svært lige nu. Okay, og jeg glitcher i blok nu. Ja, det kan du også. Du er suffocated. Er du død? Nej, jeg kan lade. Jeg er stadig i live. Ej, okay, jeg går ikke efter at tage chest mere. Det har jeg prøvet nu. Det virker ikke. Jeg tror, jeg fik en udvej der. Åh, shit. Ja, jeg har ikke en udvej. Jeg står bare og hopper. Jeg satser på, at det bliver min udvej. Kom så. Op. Hvorfor okay, suffocated? Jeg lagger helt vildt lige nu. Jeg suffocated sygt meget lige. Jeg er død. Åh, vi har bare robot lige nu. Jeg tror, jeg er død, Kav. Jeg tror, jeg er død. Jeg tror ikke, der er noget at gøre her. Spis. Robot. Ja. Vi kører. Åh, what? Jeg vandt. Ja, jeg suffocated. Jeg havde et halvt HP. Og jeg er bare i sort. Hvad? Det var interessant. Hvis I gerne vil se mere af det. Ja, så må I endelig skrive i kommentarerne. Like og subscribe til, hvis I ikke har gjort det. Og husk at subscribe til den flyvende. Han har lovet, at han er tilbage for good nu. Den flyvende fugl, som de kalder ham. Men i hvert fald tak, fordi I har set med. Og indtil næste gang. Ej. Jeg tager på det, for jeg vil ikke bruge nogen af mine enderpåse endnu. Jeg vil ryge ned i et hul. Shit, mand. Jeg kom op ved bare hop. Men jeg var lige ved at blive skubbet ned i det dybe hul, der var lavet bagefter. Jeg lavede også den der før, det... Rutineret. Ej! Der var lige en blok igen, der sagde andre nej. Du får ikke jeg lov. Jeg synes næsten det værste, ikke? Ja. Det er... Det er, når man står oppe, og så bliver skubbet af de der bloks, og så falder du bare sådan, Har du ikke haft de der fætterforlingssko, ikke? Så var du færdig. Ja, de er rimelig handy en gang imellem. Jeg kunne godt lige... Altså, jeg prøver at komme op på det høje bjerg. Der er et højt bjerg, som jeg rigtig gerne vil op på. nu er vi blevet lidt mere rolige omkring det. Nu er det bare blevet en udflugt. Okay, det er ikke en udflugt mere. Det er ikke en udflugt alligevel. Nej, nu er det bare bjerg. Åh... Ja, sådan der, op her. Jeg er nede et sted, jeg tror ikke, jeg kan komme op. Nej. Er du død? Jeg var lige ved at ryge ned i et hul, der jeg ikke kommer op af i hvert fald. Det gør jeg heller ikke af det her. Jeg kommer ikke op af det her. Altså, jeg kan ikke se nogen vej op. Er det... Ja. Jo, nej. Okay, der kom en blok desværre. Ej, det er så lige før, at jeg havde lyst til at komme over og redde dig. Skal jeg gøre det? Nej, jeg klarer den. Jeg hopper. Klarer du den? Du lader bare hoppe stratten. Ja. Shit, mand. Det er for sindssygt, det her. Det går vildt for sig. Ja. Jeg gider ikke have flere af de der chests der. Nu! Ja, der så jeg godt dig. Du blev skubbet ned lige foran mig. Ja, det var hvad du får for at tage min chest, mand. Der var ikke noget i, mand. Du havde ikke lyst til at have den. Jeg faldt ned i et meget dybt hul. Altså, vi taler meget dybt her. Ja, jeg hopper, og så kaster jeg en ender på. Jeg er ikke død. Jeg dør ikke. Jeg kan ikke dø. Jeg er udødelig. Jeg er udødelig, jeg tror det er sådan. Nej, så var det lige en blok, der sagde, du skal ikke op her. Igen. Altså, jeg ved ikke med dig, men jeg har det ikke særlig godt lige nu. Nej, jeg har det heller ikke så godt. Jeg kigger bare op og bare venter på, at der kommer en blok ned. Jeg har virkelig brug for, at der kommer en blok nu. Kom så, der, tak. Sådan der, fint. Ikke mere. Det er ligesom om, at de falder sådan lidt, de falder mange gange det samme sted. Det er en dobbelt chest. Det kan altså også være farligt at gå på toppen. Ja. Du skal helst være på et lag, som er rimelig jævnt over det hele. Altså, hvis du går op på det højeste der, ikke, så er der altså langt ned. Ja, præcis. Du skal gå, altså, og du, det er svært at hoppe over andre steder også, ikke? Fik jeg en længe ventet Ender Pearl. Shit. Hvor mange, har du brugt alle sammen? Ja, jeg har brugt alle. Og jeg har kun brugt den én gang, så jeg er rimelig... Jeg har ikke brugt nogen Golden Apples. Tror du, det er et Martin-spil, det her, jo? Det kommer til at tage lang tid, men det er fordi du bare nemt kan overleve, når der ikke falder andet end sand, ikke? Ja, men jeg synes altså også, bare, da jeg spillede det... Den ene gang, jeg har spillet det før, der synes jeg altså, der kommer hvad nu det hedder, lava og spiders og sådan noget. Du kan bare nemt blive fucked. Ja, jeg tror at næsten også, jeg er fuldt armet nu. Har du det hele nu? Shit. Ja, det har jeg. Ikke noget godt, men jeg har det. Nej, men jeg tror kun, der er det her, man kan have. Jeg tror ikke, at der er noget, der er sådan... men det bliver da spændende, når der kommer spider pis, og... Pis. Er du fanget? Jeg er nede i bunden. Det er aldrig rart. Jeg skal lige hurtigt have noget af mit armor lagt op. Det kan jeg ikke bruge til en skid alligevel, når det ligger der. Lagt op? Ja, i min... Hotbar. Ja, det skal jeg også styre på. Det skal inventory. Jeg fik achievement, tror jeg.
Øj, nu begynder de at falde hurtigt. Ja, det kan jeg se. Shit, det er ikke godt det her. Jeg faldt ned. Er du ikke ned? Noget, nej, jeg er ikke noget farligt sted. Jeg var bare lige røget lidt ned. Åh, det begynder at være svært at læse, hvor der er højst. Mm. Sådan der, jeg har brugt en skovl, men... Øj! Shit, jeg faldt helt ned. Har den kun en durability, sådan en skovl? Nej, den har lidt, men jeg bruger den også til at åbne key. Altså, jeg bruger den også til, når der er nogle steder, hvor der er key, hvor der er keys under sandet. Der kan du ikke få keysene, hvis du ikke... Ja. Hvor mange enderpearls har du efterhånden? 5. Der burde være rigelig mulighed for at flygte, ikke? Ja, altså. Ja. Og så har jeg lige fået feather falling sko. Havde du ikke det i forhånd? Jo, det havde jeg, det havde. Oh shit, der faldt jeg. Oh, bullshit! BMS! Er du svært sted? Ja, jeg kom op. Nej! Og så faldt de på dig igen, eller hvad? Ja, jeg røg ned igen. Piss os. Man skal altså ikke... Jeg er nede nu. Er du død? Nej, jeg er stadig med, men jeg bare... Der var så langt op lige før. Jeg var sådan nede i en kæmpe grøft. Okay, det er faktisk meget sjovt, det her. Ja, det er det. Det er meget, meget stressende hele tiden. Op på toppen. Oj! Jeg skal lade være med at tage alt det armor hele tiden. Hvornår fanden begynder der at komme ting og sager ned? Der plejer altså at komme en masse andet, men det er måske fint nok, at der ikke gør det. Det jeg tror, vi kæmper. Lige nu tror jeg, det er helt udmærket. Nej, der røger jeg ned. Man savner lidt, der bare er sådan et sted, hvor der er to sådan der, så man bare lige bliver skubbet hen på den. Jeg får kun armor. Det er sygt, det her. Hvad sker der nu? Begynder der at falde noget andet? Ja. Fuck. Det er noget lort, det her. Det er noget lort, det her. Adresse. Er du troubles? Det er noobs. Jeg er faldet ned et sted, hvor der er trouble lige nu. Og jeg fuck. The sands of time has begun to... Hej. Hej, det er et lort sted, det her. Ja, jeg skal i hvert fald regenerere lidt nu. Ja, det skal jeg også. Scheisse. Okay, jeg har ikke flere skovle nu. Jeg har ikke flere flugtmuligheder. Det er derfor, man bliver også hele tiden nødt til at nogle gange gå ned og satse på at få nogle af de der kister der, ikke? Fordi du kan ikke... Øj, fuck, der var langt ned. Og ja, det er jeg har ikke taget kister i sygt lang tid. Jamen, det er det, man skal blive ved med at tage kister. Kan man godt bare smadre sand på hånden? Nej, det prøvede jeg også. Det kan man ikke. Det kan jeg se. Og jeg hoppede lige et sted, og så landte der, hvad nu det hedder, et stykke sand lige ovenpå. Okay, jeg er nede et sted, hvor jeg ikke kommer op, hvis jeg ikke... Okay, der var lige en blok, der landte, sådan, så jeg kunne komme op. Rimelig fint. Ja, der fik jeg en skov til. Det er altså bare en livslin. Ja, det er det. Det er virkelig sidste udvej, ikke? Altså, jeg synes, man det er kontrol alt delete. Mm. Man begynder at miste overblikket over, hvor langt nede der er faktisk. Ja, altså, til bunden. Og jeg fik en skov mere. Sådan, det er perfekt. Jeg gider ikke at have det armor. Hvorfor bliver man ved med at få armor? Nej. Shit, jeg er nede i dybt hul. Jeg kan godt se. Du er langt nede. Jeg er fucking langt nede. Og jeg har det er ikke, fordi jeg har særlig mange skov mere. Fuck. Okay. Nej. Så jeg prøver at hoppe et sted hen, hvor jeg åbenbart ikke kan komme op på grund af lige faldet et stykke sand ned på. Oj, du er en trouble. Nej, det er ikke dig. Det er vores... Jeg følte selv, jeg var en trouble i hvert fald. Okay, men det var ikke dig der. Nej, det gjorde jeg. Var du en trouble? Det er bullshit det her. Det er virkelig bullshit. Jeg er død. Jeg må bare sige det sådan. Skal jeg ikke bare kalde det, hvad det er? Jeg er færdig. Jeg er en færdig mand, medmindre jeg tager et golden apple nu. Men jeg er ikke en færdig mand. Du kan hoppe, mens de kommer ned i hovedet på dig, så du ikke suffocater. Ja, du kan godt stå i en af dem. Fuck noget lort. Jeg har kun lidt skovl tilbage nu. Jeg har meget lidt skovl. Jeg har ikke noget skovl, og jeg har ikke noget, hvad hedder det, nogen enderpearls. Det er så flabet, når man hopper et sted hen, og så lige inden man lander, så kommer der sådan en blok og siger, ikke i dag. Præcis. Der fik jeg et golden apple til, så lever jeg der i hvert fald lige lidt længere. Hvor mange er vi tilbage? Nej, jeg brugte lige en skovl for at få en kiste. Det er altså ikke nu, man gør det. Hvor mange er vi tilbage? Vi er kun 3. Der er rigtig dybe huller, altså sådan virkelig. Altså det er virkelig, hvis du falder ned, så falder du langt ned. Det er shit! Og der var jeg lige ved at gøre det, som jeg lige sagde, man falder langt ned. Man bliver næsten nødt til at tage de ting, der ligger i kisterne, også selvom at det bare fylder, fordi... Ellers så... Oj, jeg rød langt ned. Fuck noget lort, jeg kan ikke komme op. Jeg bliver nødt til at hoppe. Det er bare hop. Hvad så der, Nufi og Dun her? Ja. Det er Hourglass, og vi skal sørge for ikke at dø, og der kommer en masse ting ned i hovedet på os. Primært sand,
Hvad men, sker, altså hvad hvis der rammer, hvis sandet rammer, hvad sker der så? Ikke så meget, faktisk. Det er ikke så slemt. Du kan blive suffocated. Nå, og så det handler og så kommer der så også lava ned senere. Bare lige. Nå, okay. Og spiders og sådan noget. Så du skal tage nogle af de chests der. Ja, og hvad så? Hvad få noget gear i dem. Jeg har allerede lidt. PvP'er man til sidst så? Nej. Du dør det her. Altså, det gør du. Du kan nemt blive fanget et sted, hvor du ikke kan komme op. Så jeg har også en enderpearl nu. Jeg har også en enderpearl. Ja. Det er et godt våben at have. To. Og det handler også bare om ikke at blive fanget i sådan fire vægge, ikke? Præcis. Du skal hele tiden, det er derfor, du skal sådan hoppe rundt hele tiden, ikke? Du skal hele tiden prøve at være på de højeste punkter. Og så stadig skal du ned til chests. Så det er rimelig sjovt, faktisk. Jeg kan meget godt lide det. Jeg har prøvet det en gang. Som sagt, så... Jeg har en shovel. Hej, det er flot. Så kan man godt slippe væk, hva'? Ja, præcis. Men den har jo ikke så meget durability, så det handler om at... Det er rigtigt. Oj, jeg var ved at falde ned i et hul der, som jeg... Oh, shit. Ah, det handler også om lige... Ah, nu falder de hurtigt. Ah, jeg falder ned i et hul. Og lige om lidt, så kommer der lave og sådan noget. Jeg kunne rigtig godt tænke mig en shovel nu. Er du nede i et hul, eller? Nej, men jeg kunne rigtig godt tænke mig en. Ej, hvor falder du uregelmæssigt, det her pis. Oj, det var shovelen. Shovelen, som jeg havde eftersøgt. Der. Golden apple. Oj, jeg har rimelig mange ting. Okay, jeg hopper bare op lige nu. Jeg fatter ikke, hvad der sker lige nu. Det er sygt, det her. Jeg har mange golden to apples. Ender pearls. Det går godt. Jeg har 3 ender pearls og 4 golden apples nu. Nå, okay. Og golden apples, de er også gode. 2 skovle. Jeg fik lige et golden apple der. Skal vi lige prøve at smadre den der? Bare lige en ender pearl. Oj, og bukser. Jeg er fuld armor. Sådan. Jeg ved ikke, hvad du kan bruge det til, men sådan. Det, du tager ikke som ligesom, der, hvad nu det hedder, der er, jeg har fundet med blast protection, det der falder også til en ting på et tidspunkt. Nå, stærkt. Og der er en, der suffocater. Ej, det vil jeg gerne være vidne til. Jeg har kun fået bukser, den nederen. Ja, sådan der, der var en, der døde der. Og vi er kun 3 tilbage. Okay, jeg har 2 shovels. Altså, jeg fatter ikke, hvordan folk har kunne være døde endnu. Nej, det er ret vildt. Altså, det er ikke, fordi der er... Det er ikke, fordi det er specielt svært endnu. Men Ender pearl. Shit. Der er jeg bange. Fire resistance 2, det har jeg allerede. Jeg kan bare mærke, nogle gange kommer du et sted hen, ikke? Hvor du... Ikke kopertest, men det kan også være, at vi får det. Bum, bum, bum. Det er flot. Bum, bum, men jeg vil sige, jeg har haft nogle svære, nogen der var svære at redde. Ja. Hvad har du været nede på? Altså, det har jo ikke... Du har sikkert ikke... Jeg var nede på et halvt liv på et tidspunkt. Eller 2 liv. Har du det? Ja, jeg var langt nede. Okay. Så langt nede har jeg så ikke været. Det er sjovt, når der er en chest med hat på. Det er rimelig sjovt. Det ser ret så griner ud. Chest med hat på? Ja, når der er en chest med bare med sådan sand ovenpå. Ui, shit. Godt, ja. Det er ligesom om, at de falder mange gange oven i hinanden bloksen. Det er ligesom om, at spillet de sådan... Jeg går fra det ene hul til det andet hul. Som man siger. Ja, jeg faldt ned i det dybeste hul, der er. Hvis der er nogen, der siger det. Jeg faldt ned i det dybeste hul, der er, men det er ikke så svært der faktisk. Det er slet ikke svært. De falder seriøst alle sammen samme sted. Sådan, spillet beslutter sig lige for, hvilke koordinater, der bare skal blive ved med at falde bloks på. Det er rimelig voldsomt. Jeg er på vej i et meget ikke sjovt sted. Man skal altså bare ikke lade være med. Man skal ikke stoppe i hvert fald. Nej! Din monkey junkie, mand! Man kan jo skubbe hinanden i det her. Han skubbede mig. Man skubber jo ved at gå ind i hinanden. God stil. Ej, det er fandme ikke god stil. Jeg er i det dybeste hul nord for Alperne lige nu. Det er som man siger. Ej, han skubber mig. Han skubber mig helt vildt. Han skubber mig helt vildt. Det er da sygt, det der. Shit. Jeg er bare nede i det hul nu. Jeg kommer ikke op herfra, det tror jeg. Jo, måske. Det siger du hele tiden. Du er now level 3. Okay, Mikkel, vi er der snart på toppen, kan jeg da se. Altså, der bliver det da rigtig svært. Der handler det nærmest om at være længst nede, jo. Ja, det er rigtigt. Jo højere vi kommer, jo bedre er det at være langt. Men det ender jo med at suffocate på toppen, gør vi ikke? Jo, så er det jo bare hvem, der suffocater først. Ja. Okay, jeg har så slet ikke nogen gode ting. Altså, det... Ej, men jeg har 5 skovle lige nu. Det handler altså også bare om at holde sig moving, ikke? Altså... Jo, præcis. Og det gør jeg ikke lige nu, for jeg skal lige rette min inventory. Sådan der. Ja, det inventory, det er der, man fejler, synes jeg. Jeg glemte at hoppe. Det er godt. Jeg hoppede, det var det er sygt dybt, det her. Det er sygt dybt. Det kan jeg ikke, det her. Det overlever jeg ikke. Det overlever jeg. Jeg overlever. Rolig. Okay. Der fik jeg et golden apple. Det er flot.
vi er rimelig højt op. Shit. Altså, vi er snart op, hvor de begynder at spawne. De falder ikke så langt mere. Oh, ups. Jeg er faldet et sted hen. Jamen, så kan det være, at de ikke gør så ondt. Så kan det være, at man måske kan forudse dem lidt.